Men vi begynder i Ukraine, hvor der stadig er uro efter, at præsidenten gik af for lidt over en uge siden. Nu truer nabolandet Rusland nemlig med krig, fordi de ikke bryder sig om det, der sker i Ukraine. Men det er langt fra sikkert, at det går så galt. Ivana er fra Ukraine, men bor i Danmark. Og hun synes, at det er ubehageligt, hvad der sker i hjemlandet for tiden. Lidt trist og tænker på, at det er mit land. Mange taler nemlig om, at der kan komme krig i Ukraine. Jeg vil bare have, at det er bare sådan et frit land. Lige helt almindeligt land, ligesom andre lande, og har det godt. Indbyggerne i Ukraine har været uenige om, hvem man skal være bedst venner med. Nogle vil være sammen med Europa, mens andre vil være venner med Rusland. Efter nogle voldsomme demonstrationer i de seneste uger, hvor mange blev dræbt, kom der en ny præsident. Men nu truer nabolandet Rusland altså med at angribe. Der er kommet en ny regering, som mange ukrainere godt kan lide. Rusland kan ikke lide den nye regering. Og så skændes man om, hvem der skal styre i Ukraine. Men der er ingen grund til at være bange her i Danmark, selvom der er meget snak om krig. Det er voldsomt at se, men jeg vil gerne garantere, at det kommer ikke til at få nogen betydning for børn i Danmark. Og mine egne børn har også spurgt, om der kommer krig, om det påvirker Danmark. Og det er jeg overbevist om, at det kommer det ikke til. Ivana er glad for, at hendes familie i Ukraine ikke bor i et af de værste områder. Der, hvor vi bor, der er der ikke særlig meget sådan krigagtigt. Og hun håber og tror, at det hele ender med fred. Jeg tror, der kommer til at ske noget godt. Det håber jeg i hvert fald. Mange politikere forsøger nu at hjælpe, så Ukraine og Rusland kan blive enige og finde en fredelig løsning.